Nu er der ingen, der faktisk får noget ud af det. Altså hverken dem, som er socialt udsatte, de får ikke den opbakning og opmærksomhed, de skal have. Omvendt det, man kunne kalde sig normale skoleeleverne, de får heller ikke den undervisning, de skal have, fordi at der er en lærer, der skal hele tiden holde øje med de der rødder nede på bagerste række, ikke? Noget af det, som jeg godt kunne tænke mig at høre, hvad du tænker omkring, det er det her med inklusion. Jeg har jo gået i specialklasse hele mit liv, både specielle børnehaver og specielle folkeskoleklasse. Og jeg var jo så heldig at komme med pædagoger hjem på tomandshånd og få den der relation. Man kan sige, jeg stolede jo ikke på voksne, jeg stolede ikke på, at de holdt, hvad de lovede, eller man kunne stole på dem, eller noget som helst, fordi jeg jo havde oplevet alle de her svigt i min barndom. Så det der med at komme i skole og lige pludselig skulle stole på voksne, at det de sagde var rigtigt, og man kunne faktisk godt løse matematikopgaven sådan her, det var ikke noget, jeg stolede på. Det gjorde mine kammerater heller ikke. Og der er jeg bekymret for hvordan man hjælper os børn og dem, der vokser op og har det sådan i dag, fordi man jo har scoret i og med, at man har inkluderet rigtig mange, hvor dengang jeg gik i skole, der var det sådan, at vi lavede en masse spændende ting og sagde, at vi tog på vildmarkstur i Rold Skov, vi cyklede fra Hjørring til grænsen, vi tog dykkercertifikat, vi løb maraton. Vi lavede sådan en masse ting, som passer godt til den her drengeklasse, som gjorde, at vi fik et boost af selvtillid og selvværd også. Og som også gjorde, når vi så kom tilbage mandag morgen i klassen, eller kom tilbage fra løb eller svømning, så kunne vi lige pludselig godt løse den her matematikopgave. Og det er jo det, der ligger i specialklasser, og det er jo det, som jeg er rigtig bange for, at man fjerner med inklusion. Ja. Så hvad er din holdning egentlig til specialklasser kontra inklusion? Altså det kan jeg da fuldstændig følge dig i, det paradoks eller det dilemma, ikke? Oprindeligt, da man sagde, at man virkelig satte på inklusion, så handlede det jo om ikke at klientgøre folk, og at der skulle også være plads til nogle skæve hoveder i normalklassen, ikke? Hvilket var en god intention. Problemet er bare, at så skal der følge ressourcer med. Og det gjorde der ikke. Og derfor virker det stik modsat, det man egentlig havde håbet på. Så derfor kan jeg sagtens følge dig i din oprigtige bekymring og også kritik af den prioritering og det valg. Fordi at nu er der ingen, der faktisk får noget ud af det. Altså hverken dem, som er socialt udsatte, de får ikke den opbakning og opmærksomhed, de skal have. Omvendt det, man kunne kalde sig normale skoleeleverne, de får heller ikke den undervisning, de skal have, fordi at der er en lærer, der skal hele tiden holde øje med de der rødder nede på bagerste række, ikke? Så det virker hverken godt den ene eller den anden måde. Det er endt et helt forkert sted.